Hej, det er angstekspert Kim Lillehult. Jeg kan hjælpe dig med din angst. Lige så hårdt, som jeg arbejder på at løfte den her om et øjeblik, lige så hårdt vil jeg arbejde på at hjælpe dig med din angst, så du kan få det liv, du drømmer om. Vi ses.